Hej sammen, i dag bliver det en meget kort video, som ikke tager ret lang tid. Det håber jeg ikke. Om ting jeg ikke kan undvære, og de er dernede. Men jeg skal nok fortælle lidt om den, hvor jeg har fået dem fra og sådan noget. Den første, den har jeg set i min første video, mener jeg det er. Anden eller første video. Det er den her Playboy deodorant. Fordi at jeg synes bare, den dufter så godt, og den er bare perfekt. Jeg er ved at blive godt træt af den, fordi jeg har haft den i et halvt år nu, og jeg vil gerne prøve en af de andre. Fordi den her, ja, der er ikke ret meget i tilbage, men jeg vil gerne snart bare bruge den. Er det irriterende, den står der? Okay. Det næste er også noget, jeg har set, det er min yndlingslipgloss, som jeg ikke kan undvære. Og jeg fik den fra min kusine, så jeg ved ikke, hvor den er fra. Der er bare et A sådan på markedet. Der står i England et eller andet sted. Nå. Så den har bare nærmest den der, næsten din egen farve på læberne, men måske lidt mere hudfarve i det. Lysegrå. Ja, lysegrå-agtig creme ting. Så har jeg min, nu viser den bare lige på samme tid, fordi mine 3 mascara, 2 af dem er den samme, som jeg fik af min veninde og min mor. Totalt nice. Og så var den her Max Factor, som faktisk også er min mors, men som jeg også har fået lov til at låne. Det eneste, jeg ikke kan lide ved den, er, at den duften, lugten, eller sådan noget, lugter bare af maling, og det kan, puha, ej, jeg vil ikke snakke om det. Jeg ved ikke, om det er normalt, eller hvad det er, det må I lige skrive i kommentaren dernede. Og ja, den sidste, men ikke mindst, jo okay, er min parfume, som jeg fik af min mormor til fødselsdagsgave. Som jeg fik af min fødselsdagsgave. Står der noget i det? Der står fil. Okay, det siger jeg bare lige. Og den har ikke den der for stærk duft, eller noget som helst. Den er lidt tilpas. Det synes min kamerakvinde også. Og forresten, hun kommer også til at være med i min kanal. Og sådan noget. Og bare så I ved det, så hedder hun Sandy. Eller der. Og vi er meget mærkelige i vores videoer, så det skal ikke tage. Kan du gøre lidt det der med hånden der? Fordi man kan se det. Der står feel. Ja. Feel basic. Den er bare så fin. Jeg er så stolt. Og det var faktisk alt det, jeg havde. Husk at subscribe. Og så kommer der mere af det her. Og abonner. Ja, abonner og del og alt det der crap der. Hej. Blodtunge.dk